Altså først så tager man sådan en fin lille klat bolle der her. Lige gør den bare en anelse rund. Så lægger man den fint ned på bordet her. Så lægger man hånden ovenpå, stille og roligt, sådan her. Sørg for at holde tommelfingeren og lillefingeren ned mod bordet, hvis de andre fingre bare slapper af ovenpå. Og så begynder man stille og roligt at køre rundt. Og inden man ser sig om, så har man en fin bolle. Det smarte ved det her, det er, og tricket ved det her, det er, at når man sådan står og dribler sådan en bolle her, det er, at selve hånden her, den skubber lidt ned og er med til at forme bollen. Og det, at man bruger begge fingrene i hver side, det er med til at skubbe den øverste lag af bollen ind under, så man får en fin, rund og glat bolle. Der er lige til at pensle og kommer til at se rigtig flot ud, når den er færdigbagt. Så nu skal jeg bare lige have lavet 10 mere, og så skal bollerne lige have lov til at efterhæve. Og så er der varme boller. Så det er simpelthen Gøjes måde at lave boller på. Hej hej.